bak på fritter. Bak på fritter. Historien om den heldige kartoffel har vi alle hørt. Spaniolerne, de fik dem fra Inkariget bort. Før den gule knold, den vinder først mit hjerte i frityrer. For her får den saltsprøhed godt fra min nyer. Når tømmermændene banker voldsomt hårdt på min hoveddør, så starter jeg min oliegryde, døber mine gule rør. Jeg byder alle tømmermændene op til en salt. Intet gør så godt som et halvt kilo pomfritter. Bak på fritter. Salt og remoulade, det skal være varm og sprød. Bak på fritter. Salt og remoulade, stik ud i fritter. Til tops i mit mad, pyramide, gambler, hjernespil. Sidder en pomfritter, styrer hver en ting som jeg vil. Og her er der ekstra meget smuk remukærlighed. Og skipper skræk, han flygter, når han ser, jeg kører pomfrit ned. Pom, pom, pom. Nu er det tid til en historie, som I helt sikkert ikke har hørt. Den handler om en fyr, som ikke fik nok af disse gule rør. Han havde ellers sagt til den yndige grilltøs, at der skulle være rigeligt for hans hænder. De sad rimelig løs. Da de sprøde fritter kom til bordet, var der kun en halv bak. Og salt og remoulade manglede også. Det var helt gak. På et splitsekund var hele grillen smadret til ukendelighed. Så husk, når du serverer fritter, husk på vores kærlighed. Bak på fritter. Salt og remoulade, det skal være varmt sprød. Bak på fritter. Salt og remoulade, stik ud i fritter. Bak på fritter. Salt og remoulade, det skal være varmt sprød. Bak på fritter. Salt og remoulade, stik ud i fritter. Og tømmer bak på fritter. Bak på fritter. Voldsomt hårdt på min hoveddør. Så starter jeg min oliegryde, døb og fugle rør. Jeg bak på fritter. Salt og remoulade, de skal være varm og sprød. Bak pomfritter. Salt og remoulade, stik ud i fritter.